Det er søndag, klokken er lidt i 8. Nina står klar i Hirtshals for at tage imod en klub fra Norge. Klubben skal indkvarteres på Bagtaskolen, men det betyder ikke, at der kun bliver talt norsk på skolen. Jeg sidder med en plan om at finde ud af, hvad hold skal bo på hvilken skole, og hvordan passer de ind på skolen, og således at vi ikke laver en skole med en af nordmænd på kun, men vi forsøger, at på alle skoler skal helst være alle de nationaliteter, der er her. Selvom Dannekow spreder sig over mange skoler, så er det ikke alle, der vil bo midt i byen. Der er selvfølgelig utrolig mange, der bor lige midt i centrum, men der er også rigtig mange, som ønsker at bo på de skoler, der ligger faktisk længst væk. Hvor de som siger, at vi kan tage ind og deltage i det hele, så kan vi tage hjem og få noget fred. Mens spillerne her redder op til natten, kan vi jo lige høre, hvorfor de har valgt at deltage i Dannekow. Vi har hørt veldig mye bra om denne cupen. Mange lag forstår det har vært der tidligere, så nu har vi, etter hvert som guttene er blitt større, har vi valgt først å kjøre cup litt nærmt heimbygda vår. I fjor var vi 2 år nede i Lillesand, og i år var det på tide å reise utenlands, for nå er guttene blitt store. Det er ikke nødvendigvis det sportslige, der er allervigtigst. Det er todelt. Det ene er jo det sosiale, at guttene skal ha det kjekt her nede, få oppleve cupmiljøet, treffe folk fra andre nasjoner og andre lag. Og så er det jo det fotballmessige, det sportslige. Begge delene synes jeg er like viktig. Kanskje det sosiale er mest viktig.